Mikhail Saakashvili har ensidigt underskrevet et forslag om våbenhvile med Rusland, men Rusland har endnu ikke reageret på forslaget og fortsætter det militære pres. Den georgiske præsident Mikhail Saakashvili får sig en overraskelse. Let's move away. Let's move away. Frygten for endnu et russisk luftangreb i den krigshærgede by Gori fik præsidentens livvagter til at slå alarm. Præsidenten var der netop for at se på ødelæggelserne efter russiske angreb de seneste 4 døgn. Tidligere i dag har EU og OSCE, Organisationen for Sikkerhed og Samarbejde i Europa, forhandlet et forslag om våbenhvile på plads med Georgiens regering. Imens fortsætter krigen. I nat bombede 3 russiske kampfly, blandt andet denne radarstation nær Georgiens hovedstad Tbilisi. Georgien siger, at de har stoppet kamphandlingerne, men ifølge russerne passer det ikke, og Rusland har ikke travlt med at forhandle våbenhvile. Все, что происходит на сегодня, мы не имеем подобного официального документа с грузинской стороны для того, чтобы можно было дать команду с двух сторон назначить время. EU og OSCE vil snart præsentere forslaget om våbenhvile i Moskva. Med overskud